Hej og velkommen til vores nye projekt her hos Knallert.dk. Vi har fået fat i sådan en PGO ATV her. Det her er altså første afsnit af den serie her med vores nyindkøbte ATV her. Det er sådan en PGO X-Rider her, og i videoen her i dag, der skal vi have fundet ud af to ting. Vi skal finde ud af, kan den køre, og vi skal finde ud af, hvor mange kubik den er. Og udover det, så tænker jeg lige, at vi gennemgår sådan lidt planen, hvad skal der ske i projektet, og så har vi altså en stor og spændende nyhed til allersidste video. Ja, men altså som sagt, så har vi fået fat i den her PGO X-Rider her, som den jo hedder. Og til jer, der ikke ved det ude, går vi lige rundt om den her, men som I kan se hernede i midten, så er det faktisk bare en normal PGO totakts motor, der ikke er noget. Så godt nok lige tage en større, som enten er 110 eller 150 kubik. Det ved vi ikke lige nu, finder vi ud om lidt. Men det er det samme, som man kan finde på T-Rex-modellerne, den der er taget større også. Så vi tænker egentlig, at det bliver rimelig simpelt at skrue i. Den ser måske ikke helt så komplet ud, som den står her, men det er fordi, der ligger en masse dele lige herovre. Der ligger sæde, forskellige plastikdele osv. osv. Så der skulle gerne mere eller mindre være alle delene, så få bygget den op igen. Som jeg sagde før, så er målet i dag også lige at få den til at køre, og hvis man har set min tekst, så starter den selvfølgelig. Jeg kommer også lige til at vise nu, at den starter. Men den kan ikke rigtig for sig selv køre den, så jeg tænker, at det er noget karburator, vi skal rense lidt. Men nu viser jeg lige hurtigt, at den starter her. Så går den altså ud der, når den løber tør for starterspray. Så der er klart, at en karburator lige skal rense sig lidt, så det tænker jeg egentlig bare at gå i krig med nu. Som I kan se her, så minder det her jo faktisk meget om bare en generelt en hot. Nu har vi stået en del ude, da vi købte den, der stod den udenfor. Så det er ikke til at sige, hvad det ligesom har været igennem af vind og vejr. Det ser faktisk meget pænt ud hernede i. Nu har jeg lige gennemgået hele karburatoren her. Jeg har lige fået den renset en smule, og der er egentlig ikke rigtig noget at se herinde i. Det var faktisk forholdsvis ren også, så jeg tænker, at vi lige får samle det hele igen til karburatoren på, for lige skiftet benzin i den. Der er ikke rigtig nogen, der ved, hvor længe det benzin, der har ligget i den. Så først benzin, rense karburator, og så tænker jeg egentlig, at den kommer til at køre, som den skal. Så lad os få smidt den tilbage på. Så har vi lige fået den udenfor nu til vejen her, og jeg har så fået den til at starte og køre nogenlunde lige nu. Fik jo lige renset karburatoren, jeg har lige sat luftfilter på også, men den kører så lige nu med opblandet benzin, så den får egentlig alt for meget olie. Det kommer jeg også til at se lige om 2 sekunder, når den ryger ud over det hele. Men jeg vil lige hurtigt vise jer, at den kører nu. Så kørte jeg ikke så langt, fordi den ligesom ikke er indstillet ordentligt, men det gør ikke det store. Ja, men det gør ikke så meget, fordi vi skal egentlig bare til at have det skilt nu, så jeg tænker bare at få den kørt tilbage i værkstedet, og så begynder vi stille og roligt for det skilt det hele.
Som I kan se her, så er hele stillet næsten skilt ad, men vi har lidt problemer med den sidste bagerarm her, eller A-arm. Hvor vi sådan på den her bold ud, så den får en god med armen nu, og så får vi gangen ned. Ellers så ved vi ikke helt, hvad vi gør. Ja, vi starter videoen, der lovede vi også lige hurtigt, at vi lige vil finde ud af, hvad for en kubik det faktisk var, den her motor her. Så ja, jeg tager lige blæseskjold af her nu, og så får vi lige kigge ind til cylinderen. Yes, så kommer vi lige ind bag ved blæseskjolden her, og der står 106 cm her. Og det betyder altså, at det er PGO's 110 kubiks totaktsmotor det her. Så det forklarer også, hvorfor den faktisk kørte. Altså, der var lige en smule power i den, da den lige kørte før, og selv den var dårligt indstillet. Så vi får det helt samlet igen og indstillet over, så kommer den altså til at køre virkelig godt. Jamen Victor, nu har vi et stil og en masse dele og en motor stående herovre. Hvad er planen med alt det? Jamen, jeg tænker jo lidt, at vi har snakket om, at det er en skam at skulle smide ATV'en væk for at kunne gemme motoren. Og derfor så, fordi vi egentlig har de fleste dele liggende her, de få dele vi mangler, som er lidt skjoldet, den kan vi faktisk få skaffet hjem. Så er vi blevet enige om, at vi i stedet for kun at gemme motoren som et fedt projekt, så genopbygger vi altså ATV'en. Så det betyder, at ja, det skal ikke lave showroom ready, men det skal selvfølgelig have matstillet og restaureret alle dele, så den står pænt. Og nu sagde jeg i starten af videoen også, at vi havde en surprise eller en nyhed her til sidste video, og det bliver altså, når at serien her er færdig og set os restaureret, og den bliver rigtig pæn, så laver vi så giveaway på den, som betyder, at en af jer derude kommer til at vinde, eller kan vinde et styks restaureret eller istandsat PGO ATV. Det var så det første afsnit her. I næste afsnit, der begynder vi stille og roligt at få kigget på alle delene, få restaureret dem, der skal restaureres, bestille hjem, skal bestilles hjem, og motoren kommer vi også lige til at gå igennem, lige for at se på, hvad vi har og hvordan det står til der. Så der er igen til et virkelig fedt projekt her, så tak fordi I har set med. Mangler du selv lidt til din knallert, om det er nye eller brugte, så hop ind på knallertdel.dk og tag et kig i dag. Ellers, hvis I synes, det vi laver her på YouTube er super fedt, så hop ind og følg os på de sociale medier, TikTok og Instagram for at se mere af det, vi render og laver. Ellers er der ikke så meget at sige end tak fordi I så med, og husk at like videoen og abonnere på kanalen.